Og igen, den hoppede lige ud for mig, da jeg lige skulle ændre på det. Det var selvfølgelig også dumt, mens den kører på alt det der. Men ja, jeg ved ikke lige pt, hvad der lige skete der. Det var selvfølgelig irriterende. Men det er det hus, vi har valgt før. Nå, det køber du. Nå, lad os se, hvad der er. Der er... en dobbeltseng. Badeværelse. Ja, ja. Nå, ekstraværelse der. Det behøver jeg ikke have lige nu. Det på, hvor jeg kan lige nu, så kan jeg måske få opgraderet nogle andre ting. Hvad er vigtigt? De har en seng, altså. Har de en alarm? Nej, det har de ikke. Det skal de lige have. Det er lang tid siden, jeg har lavet spillet det her. Prøv at se. Det var det, jeg mener. Hvad fuck skal man alt det der? Virker som om de kan bare ikke tjene penge nok. Sådan der. Godt. Og vent, jeg skal lige have noget træning. Lys, byt lysene. Så er noget billigt. Skal han træne her nemlig. Synes jeg er fint. Godt. Og hun skal hvad? Hun skal... manden, han skal have noget arbejde. Hvad? Medicin? Nej. Jeg vil ikke til medicin, jeg skal... jamen, der han har valgt den rigtige, det var da uldent. Og ja, jeg skal også lige have en ur. Så han kan vågne, når han skal på arbejde. Giver ham bare sådan en lortur. Han skal ud og arbejde med det samme. Læs noget? Nej. Du skal op og påbegynd. Og konen, eller kæresten hedder det jo. Hun skal... dum dum dum. Hvad ville hun? Hun vil ind og læse noget. Okay, det er fint. Donere. Kan man nu det også? Jamen, jeg har lige hentet en opdatering, nemlig at så er der nok kommet rigtig mange nye ting, som jeg ikke kender til. Så er det der. Han tager taxa. Juppi. Godt. Godt, min dreng. Nå, jeg har fri om fredagen og søndag. Accepterer. Nu skal lige have noget træning. Det kan du lige så godt. Vi har penge nok lige nu. Og du? Åh, hvad?
Du skal også have noget arbejde, men bum bum bum. Ja, kok. Godt, tak. Det var lige det, jeg ville have. Hvor er den nu hen? Der. Hop og begynd. Og så når du har kørt det, så kan du lige tage. Nej, det er nok dumt. Det er dumt. Lige nu. Han skal have nogle rigtig godt arbejde, så... Oh. Nope. Yeah. Yay. Godt, lad os se. Altså detaljerne... Nå, der kom den. Den er lidt langsom, kan jeg se. Åh, det bliver dejligt, når jeg får en nyt grafikkort. Kan den klare alle de der... ...opdateringer, ingen problemer. Onsdag og torsdag. 15-21, okay, det virker også. Dig, du skal også til 15-21. Nå, så har vi da... Nogle timer sammen, altså. Du kan også tage lidt. Du vil gerne løbe. Til at jogge. Okay. Du kan jogge hjem. Vi bor der. Godt. Tag herhen. Jok herhen. Godt. Helt udsvedet. Automatisk. Godt. Han skal være rigtig god træning. Det kan faktisk godt give rigtig gode penge, den der. Og han skal jokke. Godt, så følger vi efter ham. Godt, lad os se, ja. Nå, det var dejligt. Jogge. Vi jogger hele dagen, og ja, det gør vi, ja. Bum, bum, bam, badum, bam, bum. Okay, vi har 250 kroner. Eller 249, men... Fuck det. Vi skal nok klare den. Vi skal nok klare den, os to. Så Hugo... Lige... Nej, det er nok farligt at gøre det, jeg tænker på, jeg vil tage hjem og træne med ham. Men det er nok en farlig ting at gøre. Godt, men du er fat der, så skal du... Hvad skal du? Du skal til biblioteken, regner jeg med. Har jeg spørgelser ovenpå, måske? Nej, det har jeg ikke. Godt nok. Det var spildt. Du skal tage til biblioteket. Jo, det tror jeg, det er biblioteket. Nej. Hvad er det? Lære nye opskrifter. Det skal man ned og købe, skal man. Jeg vil ikke lukke bøger. Det aner jeg ikke noget om alligevel. Ej, nu der. Så kan du lige tage hjem og læse lidt. Pillebæret en møgse. Det lyder fint også. Hvordan væk er du? Okay. Nå ja, han kan jo godt lide at løbe, så det er fint. Kan du lige svede med det. Så kan du komme hjem til kæresten. Lad os se. Ej, nej, stå stille, jeg skal snakke med dig. Inviter på date, romantisk. Ja, de to, de skal lige have snakket sammen.
Sådan hygge, hygge. Snak, snakke, hygge, hygge. Hvad læser hun nu? Hold da op, han bruger tid på det der. Lad os lige hjælpe ham på vej. Bare jeg kunne løbe så hurtigt.